Monica og Annette derude og stå på ski. Det går da godt, Monica, hva'? Ja, ja. Du er ved at komme efter det? Fuld plov. Fuld plov? Ja. Ja. Du er en dygtig dreng jo. Ja. Du har jo stået på ski i mange uger. Hvad så er det? Det er ikke fint, så film og samtidig. Øjnene løber i vand, jo. Øjnene løber i vand? Ja. Ja, efter den her uge burde det ryge øl. Løbe i øl hele tiden. Og det er altså herovre, vi skal have frokost på et tidspunkt. Det er sidste dag, det er lørdag. Klokken er vel omkring 10:15, vil jeg tro. Måske. Jeg er ikke sikker. Og her der har vi en af de dejlige bakker, typer. Og det er altså her, vi står på ski. Ja, og der er også nogle falder på ski. Det har vi også på filmen. Ja. Ikke Monica? Jo. Næste gang så er det mig. Siger tak herfra. Tilbage til studiet. Tilbage til studiet.